Godt. Vi har lavet en opgave i matematik omkring kommunalvalg i Rudersdal med et cirkeldiagram. Og der har været afstemning i Rudersdal Kommune, og der stillet 5 partier op til valgkamp. Og nedenfor her kan vi se det samlede antal stemmer, hvert parti fik. Og som I kan se, fik Venstre 32.940, Enhedslisten fik 1.080, i Liberal Alliance fik 7.020, Socialdemokratiet fik 7.560, de konservative fik 5.400 stemmer, og det samlede antal var 54.000 stemmer. Efterfølgende har vi skulle plotte ind i et cirkeldiagram, hvor mange procent stemmer hver parti har fået. Og husk, det samlede antal procent skal altid være 100%. Og vi har så regnet ud, hvad de forskellige partier har fået, og vi vil nu vise, hvordan vi gør. Nu tager vi så Venstre som eksempel. Så siger vi 100 divideret med 54.000, som er lig med 0,0018. Og det svar, det ganger vi så med 32.940. Og 33.940 er det samme antal stemmer, og det er 61%. Og det er sådan, vi har gjort det. Og man kan så se, at Venstre har fået 61% og er dominerende. Enhedslisten har fået 2%, Liberal Alliance har fået 13%, Socialdemokratiet har fået 14%, og de konservative har fået 10%. Det er hvad som man kan se i det her diagram. Og man kan se, at Venstre er det parti, der har fået flest stemmer. Derefter kommer Socialdemokratiet, efterfølgende Liberal Alliance, de konservative og til sidst Enhedslisten. Og efterfølgende skulle vi regne ud, hvor mange den antal procent, der er i hver parti, hvor mange antal grader det svarer til ud af en cirkel. Og en cirkel er altid på 360 grader. Og det har vi så regnet ud ved at sige, vi bruger Venstre som eksempel igen, 0,61, og 61% er jo stemmerne, og 0,61 det er et decimaltal. Og det ganger vi med 360, som er det antal grader, der altid er en cirkel. Og det er lig med 219,6 grader ud af de 360 grader. Og det er sådan, vi har gjort i dem alle sammen. Så Venstre har fået 219,6 grader, Enhedslisten har fået 7,2 grader, Liberal Alliance har fået 46,8 grader, Socialdemokratiet har fået 50,4 grader, og de konservative har 36 grader. Og det samlede antal grader er 360.